ellers bliver prikket på skolen. Kan du ikke hjælpe mig med at få et job inden for TV? Kigger på en jo, det kan jeg da godt. Vi kan jo starte med at knalde uden kondom, og så kan vi kalde det en casting til de unge mødre. Tak til Thomas Frank. Jeg er glad for at have ham med. Han er en god ven. Og så får jeg et massivt tilskud fra kommunen for at have ham med. Du er 40 år. Du taler kun om alle de piger, du knaller. Det her, det er sidste chance. Hvis ikke du kommer med noget nyt, så er du færdig. Fred? Er mor med, eller? Nej, jeg er taget alene. For at besøge mig? Måske så kunne det være, at hun savnede sin far, der efterhånden var jul på gangen. Vi bor i Esbjerg, ikke? Jeg gør det så godt, jeg kan. Godmorgen. Hvad fanden er du? Ja, det er så min veninde, ikke? Jeg er så stor fan af, jeg synes, I er overdrevet seje. Nej, far. De er ikke ægte. Hendes bryst, er det ikke dem, du sidder og klor på? Nej, hold da op. Det er den jo. Hendes far synes, de er for små. Ej, det er ham, der har betalt dem, men han er også rimelig fucking ude. Det er ligesom det, vi har til fælles, ikke? Du skal være der, når jeg får lavet mit store comeback. Comeback? Hvad fanden snakker du om? Du skulle da aldrig have været noget. Jeg har været sjov for før, du blev født. Bare lige så bedre. Jeg sagde til dig, at han var en fucker, ikke? Sagde jeg ikke det til dig? Du er pisse ligeglad. Nej, jeg er ikke pisse ligeglad. Jeg er her for at blive her nu. Er I klar? Jeg er ved at holde op med at ryge. Du kan ikke holde op med at ryge, mand. Jeg kan jo kraftedeme dig, ikke? Jeg kan kraftedeme dig. Undskyld.